Hej og velkommen til den her video. Så er vi simpelthen tilbage. Den her video, den er simpelthen præsenteret og betalt af Faxe Kondi. Og nu tænker jeg sikkert, hov, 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 der er en stol her. Albert, burde der så ikke sidde nogen på den stol? Jo, jeg har en gæst med. Jeg kalder på ham. Anton. Anton. Jeg kom nu for helvede. Ja. Only one. The Anton Man. Blev du på det fucking spørgsmål? Blev du rapper? Jeg er international rapstjerne. Vi har nemlig fået til opgave af Faxe Kondi og lave en masse discipliner, hvor vi laver en masse med flasker. Den her flotte danske flaske. Skal vi lige skåle, eller hvad? Jeg har også en herovre til. Men altså, vi har også lavet video på min kanal. Den kan folk også gå ud og tjekke. Der laver vi også Faxe Kondi. Skål på det, Faxe Kondi. Altså, det var jo meget heldigt, at det lige blev mig, Anton, der var Faxe Kondi. Der er jo en grund til, at det er os to. Vi er kongerne. Kongerne er YouTube, mand. Det er så meget, det skal, det er, at vi skal ud og lave discipliner med Faxe Kondi-flasken, hvor vi skal lave... ikke boldflip, men næsten noget det samme. Altså, boldflip er alt det. Ja. Så skal mig altså gå ud og finde på en masse disciplin, og vi glæder os. Finde på vores helt egen disciplin. Har du tænkt hele anden? Altså, jeg har også tænkt på nogle discipliner. Altså, jeg synes, vi har fundet på nogle okay nogle i min video, men jeg tænker sikkert, vi kan finde på nogle endnu vildere nu. Du skulder tilbage på. Altså, jeg har benet op igennem herude. Men Anton, jeg tænker, så giver vi den bare gas i dag, hygger og laver en masse discipliner. Lad os gøre det. High five. For det er min yndlings sodavand. Kan vi altså hvad? En fidget spinner. Og den her, og den her. Oh. Skal I spinne den? Fucking nice. Fidget spinner på Kondi. Åh, den er vild. Den er vild. Synes du, vi skal bruge den, eller hvad? Ej, vi skal sætte meget, ikke? Og skal man gøre sådan her? Den er faktisk vild, den er, Anton. Okay, er du klar til at bygge det højeste Faxe Kondi-tårn, du nogensinde har set? 2, 3, 4, 5. Åh, shit. Er du klar? Tror du, det er Guinness rekordbog, Anton? Ja, det tror jeg. Oh, shit. Hvad er du klar? Kom nu. Shit. Åh, den var der, den var. Den var der. Det var for sindssygt, den der. Det skæve Faxe Kondi-tårn. Lige præcis. I Pisa. Anton, er du klar til den her? Ja. Den her kalder jeg jonglere. Pas på, herre Dyrlund. Jeg kan ikke finde noget jonglere. Hvad tror du, jeg kan? Det ved jeg da ikke. Det kan jeg. Så siger vi, wubba, wubba, wubba. Slap nu af, Jarl. Kig her. Hvad kaldte du det der? Faxe Kondi i hatten. Altså, nu skal vi virkelig tage sammen. Vi har fået den her opgave, Faxe Kondi. Altså, jeg tænker noget med noget vand. Et eller andet med, at du skal i vandet ned og dykke efter en Faxe Kondi ned på bunden. Nej. Det er noget med, at du skal i vandet. Hvad med, altså, vi går ud til den der bro derovre. Kom. Ja, det er faktisk min farfar. Hold nu kæft, så vi kommer på broen, Anton. Så kommer en bro. Nu er vi simpelthen ude på broen, Anton, og jeg tænker, at vi skal lave noget Faxe bowling. Hvad er det for noget? Det er Faxe Bowling. Det er en dænge soda, vel? I ved, det er Faxe Bowling. Jo, jeg gør det nu! 1, 2, 3! Oj! Var det ikke helt sindssygt med kondiflasken? Yes! Prøv at Albert, du kan jo ikke bare lave discipliner med japaner hele tiden. Ej, det var da en fed disciplin, var det ikke? Og så laver vi bowling, og så bliver vi kastet. Over lige, hvor usandsynligt det er, at der kommer japaner og står og siger Ja, okay, den er måske dårlig, den disciplin. Det er jo en mærkelig disciplin, meget. Jamen, vi er bare nødt til at finde en god disciplin til Faxe Kondi, ellers bliver det sure. Det er også bare svært, ikke? Fordi der er fandme meget, man kan gøre. Hey. Hvorfor er det, vi går til Kronborg? Vi går til Kronborg. Okay, men jeg har den vildeste disciplin nu. Er du klar? Sætter Faxe Kondi ind, hopper ned i den, og så hopper den op i min hånd, og så har jeg bare lige en Faxe Kondi i hånden. Jeg kender den trampolin Faxe Kondi jump. Det gik ikke så godt. Vi prøver lige igen. Hvor er det, der fungerer? Skal vi gå op til Kronborg? Vi går til Kronborg. Vi er simpelthen kommet til Kronborg nu, og hold kæft, hvor det varmt. Det er så varmt, at der stod, at det vil regne i dag og alt muligt, men ved du hvad? Danmark skuffer igen. Okay, altså nu har jeg en idé. Ja. Hvad med, at vi laver rullefaxen? Du ved, der var rullemarie, der var rulle, rulle mine kugler, og nu er der simpelthen rullefaxen. Jeg lægger en Faxe Kondi dernede, så skal jeg rulle den og ramme den. Er du klar? Jeg gør det nu! Jeg stemmer på dig, for du er boy. Ja, sådan er det! Sådan, high five! Det gjorde det, Anton! Det gjorde det, fandme! Det kunne godt fungere, den der den kunne. Lad nu være med min hat! Men lad os hoppe over på Kronborg, og så lave nogle endnu vildere, mand. Vejret er perfekt. Det er dejligt lige at snuppe en Faxe Kondi i det gode vejr. Nu er vi simpelthen kommet på Kronborg, og mig Anton, vi har fundet på den sygeste disciplin sammen. Ja, man ryster den så meget, man overhovedet kan, og så ser man, hvem du putter den først. Er du klar? Nu! Hvorfor var min hoved ikke rystet? Okay. Nej! Den mand Anton! Hvorfor har du en emoji-pude? Så bliver man altid godt humør. Jeg tror, at nogle gange Albert har fået lidt storhedsvandvid. Der er meget emoji over det hele i hvert fald. Anton! Vi har sejret i dag, Anton! Det har vi. Lad nu være! Hold nu kæft, hvor har det været fedt, var Anton? Det var super hyggeligt. Jeg tænker simpelthen, at vi stopper nu. Vi har fået lavet så mange discipliner.
Det har vi i hvert fald. Vi håber, at Faxe Kondi kan bruge bare nogle af dem. Men I kan i hvert fald hoppe ind på Faxe Kondis hjemmeside, hvor I kan se det endelige resultat af de her tre discipliner, Maja har fundet på. Inde på Faxe Kondis hjemmeside, der kan I simpelthen se, hvad Maja Anton har lavet med hele den her kampagne. I kan der se, det er sjovt. Der er cheerleaders, drenge og piger. Der er cheerleaders. Så hop ind og tjek det. Nu siger vi det bare lige. Men I kan faktisk også selv gå ind og lave nogle discipliner derinde. Så det skal I gøre. Det er rigtigt. Og så kan I altså vinde guldtuben billetter. Altså, var det ikke bare alt herfra? Jo. Hop ind på den hjemmeside. Hop ind på hjemmesiden. Maja, hvis du er det herfra. Tak fordi du så med. Vi ses. Vi ses på faxekondi.dk. Hej.